Mit navn er Victor. Jeg er lige blevet bidt af et væsen, der nu kontrollerer mig. Der er en ondskab, der brænder i mig nu. Det føles ikke forkert. Altså, hvad fanden gør vi? Han ville bare flyve. Jeg er intet andet end et væsen. Fanget i dødens arme. Jeg er død.